Ladies and gentlemen, 50% win rate, 6-6, 6 wins, 6 losses. Hvis bare der også havde været 6 i rank, så var det 6-6-6. Lige med The Devil, The Demon Semen. Anyway, jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker om det. Velkommen til Warcraft 3, som jeg virkelig, virkelig hygger med lige nu. Vi er i guld her, Rival, hvor vi prøver at komme op i Duelist, som vel tæller for plat. Altså, det er okay, i forhold til, at jeg ikke har spillet det i flere årtier. Så like nu for helvede video! Like den! Ellers så stopper jeg ikke med at trykke på de her knapper. Vi spiller mod Undead. Han har ikke en rank. Okay, så han er i gang med at få rank, må jeg gå ud fra. Men han har simpelthen ikke en rank. Jeg føler mig totalt klaustrofobiet inden her. Hvad er det for et map? Det er et kæmpe map. Han skal jo godt nok have fun. Jeg gør lige sådan her. Sådan at vi kan nyde hans... Good luck, have fun, first game. Old time gamer. Insufficient gold. Me too, buddy. Ja, yeah, sådan er det jo, når de gamle mænd de mødes på Warcraft 3. Og tror de stadigvæk kan. Jeg er fra Danmark, din lille panda knægt. En panda. Ja, det er simpelthen hans brornavn, det står han ved. Det respekterer jeg, at han vil kalde sig selv for en panda. Neighbors, hvis jeg stør det rigtigt. Det tror jeg gør. Kinder, det er vi da. Er du dum på din ansigt? Hvad mener du? Jeg invaderer dig fandme snart. Jeg kører noget alternativt her. Vi kører Priestess of the Moon. Demon Hunter er bare altid the go-to hero. Fordi han er strong, han er tanky, han kan burn mana, han er irriterende. Men we are doing it big time. Sorry for all the criminal trash that comes from Sweden to Denmark. That's okay. Er der rimelig mange svenskere, der har det vildt i Danmark lige nu? Det sker jo. Your building is complete. Ja, sådan er det jo. Men ja, vi går simpelthen Priestess of the Moon. Hvad er det, der sker med de her wisps, jeg hele tiden har til at gå ind i alle mulige ting, de skal gå ind i? Vi kører Priestess of the Moon. Så hvad kan Priestess of the Moon gøre mod vores svenske buddy her? Efter du selvfølgelig har liket videoen og smidt en kommentar, fordi det har jeg bedt dig om 17.000 gange nu. First time playing this map? Yeah, it's huge. That's what she said. Warriors of the Night, assemble! I am vigilant. Warriors of the Night, gold. Assemble! Alright, så so Priestess of the Moon, hun er en ranged son of a gun. Fed farve, by the way. Vi har sådan en hvid farve. Det er ikke tit, jeg synes, jeg ser den. Det der er fedt med Priestess of the Moon, det er, at hun har den her aura, som buffer alle ranged units. True shot aura. Og den er bare totalt badass. Alle ranged units, de får en baseline bonus på 10% i level 1, og så 20-30%, tror jeg det er. Ja. Så det vi gør, det er, at vi bare spammer ranged units, og ikke rigtig tækker, tror jeg. Jeg tror ikke rigtig, vi tækker i den her kamp. I stedet, så gokker vi den helt af med... jeg skal lige heal min praises op nogen her. Så i stedet for at tæk, så går vi rigtig mange tier 1 units. Det kan altså også noget. Trust in my command. Det er godt nok et enormt map, men må ikke, vi kan få det til at lykkes alligevel. We are poised to strike ready, Mark. No. Alright. Så ja. Så vi bygger en Hunter's Hall, og det vi så også gør herefter, hvilket er rigtig, rigtig frækt. Her hvor vi lige opsøger en green camp mere, fordi at vi er lidt weak her i starten. Det er, at vi bygger to Ancients of War. Lige snart vi har råd, det har vi nu. Så bygger vi en til. Og så spammer vi ellers bare Huntress. Det her, det er ikke en grøn camp. Den får vi tæv af. Lad os lige rykke videre på den. Så vi spammer Huntresses. Og de er også ranged units, så de får jo alle sammen bonus. Kom bare. Så vi har ingen intention om at tech og få en masse fancy units eller noget. Nope, vi spammer bare Huntresses. Så vi skal faktisk helst ikke have flere archers, så jeg venter lige på, at den her bliver færdig, så kan vi Huntresses. Ja. God stil. Åh, så var det item. Ring of Superiority. We must act. Vil du ikke være sød og samle den ring op nu, mand? Kan du ikke lige smykker? Er du ikke en ordentlig tøs, eller hvad? Jewelry. Okay. Jeg aner ikke, hvor han er.
jeg ved ikke engang, om han har flere steder, han kan spawn, eller om han bare altid er på tværs. Ej, han er vist altid på tværs. Jeg kan faktisk godt huske, det er kort fra gammelt endnu. Jeg kan huske, den er midte. Eller kan jeg? Nej, det er sgu ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke en skid. Derudover så kan hun skyde Searing Arrows. Jeg har lidt nøjeren på. Så han var ved min base, men løb videre. Det kan vi godt lide. Han kunne sådan set sagtens have tvunget mig til at løbe tilbage ved at smadre mine bygninger, hvilket han ikke gør. Det synes jeg var en lidt mærkelig beslutning af ham, men jeg accepterer det. Så i stedet for at gå på mine bygninger, det vil jeg have rådet ham til at gøre. Så vælger han at måske bare løbe hjem igen. Prøv at se, om jeg kan blokke den der. Han sender den tilbage. Hvad skal der her? Så jeg tror, han har simpelthen taget en early expansion, eller hvad sker der her? Det har han. Det æder mig med. Ej, hvor er det en gave, at vi opdager det. Lidt nøjeren er der møder ham her, men vi bliver nødt til at stoppe den her. Okay. Han angriber på den der, vi sender den væk. Sender den bagved. Ja. Han angriber på den der, vi sender den væk. Au! Au! Gemmer den der. Ej! Kan lidt opbakke, Kom så. Vi er nødt til at makro lidt, vi skal fortsætte at lave units. Vi jager hans helt væk, fordi han ikke har noget HP tilbage. Åh, nice heal. The goddess agrees. As I thought. Det er lidt noget skrald, at vi ikke rigtig kan stoppe ham her. We are poised to strike. The goddess agrees. Light my path. Prepare to be moonstruck. Vi får nogle huntresses op lige om lidt, som kan hjælpe os. As I thought. Make it fast. Så nu fighter vi. Standing guard. We must act. Strike in position. Vi går på. Nej! Okay, ved I hvorfor det der, det var ekstrem lort? Det var ekstrem lort, fordi at jeg døde først. Det var ekstrem lort, fordi jeg døde først. Så han fik XP, det gjorde jeg ikke. Det var ekstrem lort, fordi jeg døde først, så han fik XP'en, det gjorde jeg ikke. Vi genkøber begge to vores helte. Jeg er ekstremt bagud her, det er jeg ret sikker på. Jeg er alt for meget bagud her. Healer lige mine ting og sager her. Healer min Priestess of the Moon. Bliver nødt til lige at få en shop eller et eller andet. Ej, jeg har bare næsten ikke råd til det. Full mana. Men han har simpelthen fået en fast expansion op at køre, hvilket vil sige, at vi har fandme det tabt. Vi har faktisk tabt. Damn, skud til vores svenske mand. Han outplayede mig for sindssygt. Fordi at hvis ikke jeg får stoppet hans expansion, så tjener han jo dobbelt så meget guld som mig. Og så er jeg tabt nu. Læg. Dejligt læg. Okay. Speak your mind. I shall not fear. We are poised to strike. For the goddess. Goddess light my eyes. I am vigilant to avenge. Trust in my command. Standing guard. In position. Heal ham der, fair nok. Speak your mind. Og han har bare bygget psykotårn her. Standing guard. I am vigilant. In position. Make it fast. I am sworn to have your ways to strike. Research my trust in my command. Prepare to be moon
Moonstruck. Standing guard. Trust in my command. Strike. In position. Det er godt lidt skidt, at han har den her base her, som jeg ikke kan fucking gøre noget ved. Den eneste mulighed her, det er, at jeg selv udvider min base. Men han har bare gjort det før mig, og dermed er jeg lidt screwed, fordi hans base kører allerede. I walk in shadow. Jeg kan simpelthen ikke hele min min dem her, fordi at min moder er så empty, fordi det ikke er nat, så de recharger ikke. Speak your mind. It was the Swedish guy. He got us, guys. Quad game. Jeg havde slet ikke set den der fast expansion komme. Jeg troede jeg kunne nå at stoppe den. Det kunne jeg ikke, og jeg skulle have stoppet den, hvis jeg skulle have en chance for at vinde game her. Så nu har jeg bare tabt. Jeg kan lave min egen fast expansion, men jeg tror bare desværre, at det er too little too late. Og plus det her, det er ikke en fast expansion. Okay. The goddess agrees. Prøv bare lige at kigge, om jeg kan se, hvor han er. Onward. Make it goddess. Fast. Light my path. Trust in my command. Speak your mind. I am lidt vigilant. Op ad bakke her for mig. In position. We must act. Gør hvad jeg kan, men det er en møg, jeg kan gøre. I am sworn to avenge. I am vigilant. Absolutely. We are poised to strike. For the goddess. Make it fast. Prøv at se, om jeg kan fælde den helt herop. Det kan jeg lige nok, ikke? Der bliver jeg godt nok outplayed. Det må jeg bare indrømme. Den der fast expansion, den skal vi eddermame være opmærksom på næste gang. Det værste var, at jeg så den. Det var sejt, det var sejt. Det var vildt, at han kunne holde sig i live, til trods for, at han havde brugt så mange ressourcer på fast expansion. Men jeg vil så sige, at jeg fandt den der fast expansion fra min svenske buddy. Jeg prøvede at gøre ham til min butt buddy ved at tage ham lige i pøllegrunden, men det kunne jeg ikke. Jeg tabte den fight, da han fast expandede. Det skulle jeg ikke have gjort. Der skulle jeg hænge det. Okay, ham her, han er 5000 rating. Ham her, han er så den næste rank, altså plat. Så jeg ved ikke lige, hvordan vi skal slå ham. Eller det ved jeg godt, vi skal spille bedre. Have fun, good luck, buddy. Okay, så det var ikke så godt det der. Det var ikke så godt. Måske hvis vi havde valgt den anden helt. Man kan sige, Princess of the Moon, hendes aura, der buffer ranged attacks. Altså, den er først god, når man har rigtig mange ranged units. Ærgerligt. Nå, men lad os lige være opmærksom på det samme svineri, der jo kan ske her. Den der åndssvage fast expand. Ting der, den er vi ikke glade for. Hvor i alverden kan jeg creep henne? Hallo? Det kan jeg her. Eller hvad? Helt herover kan jeg creep. Spændende. Lad os bare gøre det. Wow. Wow. Jeg er simpelthen nødt til at cancel min bygning, for jeg får aggroet dem der. Det var da det værste nogensinde. Vi har allerede fået... Og nu har jeg faktisk ikke træ nok til netop at bygge bygningen. Genialt, Johnny. Det er genialt, det der. Ah, men den værste mulige start! More lumber is required. Vi bygger den lige lidt længere tilbage den gang. We can't build så jeg er allerede sygt slået i min production og alting. Ej, nu kan jeg ikke mere. Ej, nu kan jeg simpelthen ikke mere. Hvordan kan de blive ved med at blive aggroet af det der? Jeg placerer det sgu da så langt væk, mand. Ej, nej, nej, jeg har lyst til bare at quit det her game. Johnny! Come on, mand. Der er altså... Er det fordi, de ikke er blevet... At de ikke sleeper endnu? Eller hvad er det, der foregår? Jeg kan simpelthen ikke få lov til at placere... Jamen, jeg har allerede spildt alle chancer, jeg havde for at vinde det game her. GG. Tak for at se den her video, ladies and gentlemen. I kan godt fjerne jeres like igen.
I am not worthy of any likes anyway. For satan, man. Nu har jeg min held. Han bliver så nødt til at gå ud og creep alene. Det var da skrækkeligt, det der. Jeg har ingen minions. Skrækkelige, skrækkelige sager. Sådan det er jo nok. Super duper enorm epic lag. The time has come. Jeg må bare prøve det bedste, jeg har lært. Our warriors have engaged. Han farmer alene uden andre minions. Men der skal nok komme nogle lidt senere, tænker jeg. Vi skal bare lige have gang i produktionen. We must have. Kør double ancient of war. Jeg er i jeg tænker egentlig, jeg bygger en hunters hall, og så går vi direkte huntress. Er det ikke det, vi gør? Det tror jeg, det er. More lumber is required. Your building is complete. Though I be dead. Skal der ikke ligge et item her? Eller har jeg fået stjålet det? Alright. Så vi starter med to archers. Vi starter med to archers, og så går vi huntress, som vi forhåbentlig kan. Your building is complete. Tak for det. We can't build there. En archer mere. Og jeg har guld til det. I stand ready. Du står bare klar, det er mega fedt. You stand ready. We must act. Det kan jeg som ikke der. Time has come. Det er helt overdrevet, hvor skrald den her åbning har været indtil videre. I stand ready. Mit eneste sådan held, jeg kunne have, er med 8 HP tilbage. Det er, at det har fountain herinde, at der er nat, så jeg måske kan heal herinde. Det kan jeg. Det er sindssygt nok. Det er sådan en lille snydekode, man godt kan bruge. Det er sådan lidt en snydekode. Men lige så snart de så vågner, så kan man ikke gøre brug af det længere, så er det screwed. Men indtil der kan man. Ja, alles gut. Tak skal du have. Så længe at der er nat, så kan man bare stå og heal op herinde, hvilket er noget værre svineri. Og han vil nok også gøre det samme på et eller andet tidspunkt, så vi skal passe på, at vi ikke løber ind i ham her. Og så tror jeg, vi tækker her lige om lidt. Det er min plan. Lad os se, om der er nogle creeps heroppe. Vi løber nok ind i ham lige om lidt, fordi han gør helt sikkert det samme, som vi gør. Løber rundt og creep farmer her. Men mindre han... Åh gud. Men mindre han netop har taget en fast expansion. Jeg synes, vi skal tjekke med vores wisps. Om han har taget en fast expansion. We must act. The time has come. Det kunne han jo nok godt have fundet på. Lige om lidt, så vågner de. Så hvis jeg lige skal heales op, så er det nu. Vi tjekker lige, om der er fast expansion hernede. Jeg tjekker. Så er det der. Han har været der. Han ligger syd. Problemet er, at han har rent faktisk clearet den der camp der, hvilket vil sige, at han nok faktisk fast expander. Han er i hvert fald gjort klar til det. Så det skal vi virkelig passe på med. Han har clearet camp. Jeg har fået 2 ring of protection. Jeg har 8 armor nu. Det er rimelig sindssygt. Physical damage, det kan ikke rigtig røre mig nu. Jeg gad virkelig godt lige ind og heal det sidste. Så bruger jeg slet ikke mine moonwells. Så bruger jeg bare udelukkende det her healing fountain til at heal mig op. Okay, så er der ikke noget her. My blade han har helt sikkert tænkt sig at fast expand ned i bunden. Jeg healer bare lige min demon hunt op her. Det er i orden, goddess. Okay, opbak. My blade thirsts. I'll let the door.
burner hans mana. Make it fast. Standing by. Let's come. Win. Oh. Speaking. Ah, okay, det er nederen. My blade thirsts. Research finished. Standing by. Point the way. Command me. Okay, så det der skete, det var, at jeg gemte mine enheder i skyggerne. Men så blev der dagslys. The time has come. Så blev der kraftet med dagslys. Hvilket vil sige, at upgrade for jeg bygger sådan en her, så han skulle komme. Så blev der dagslys, hvilket vil sige, at de ikke kunne gemme sig i skyggerne længere, og så kunne han dræbe dem alle sammen, hvilket var psykopatisk nederen. Okay, vi bliver nødt til at tjekke, om han har tænkt sig rent faktisk at fast expand hernede. Det har han jo nok. Men vi ved, hvor han er. Han er syd her, det må han være. Så han har gjort klar til at kunne fast expand. Men han har ikke gjort det endnu, så det er nok... Ja, man kan nok ikke kalde den fast expansor. Vi har ingen TP, skal vi lige huske os, så vi skal nok lige bygge en shop til den. Vi har latterlig meget træ. Fedt, at vi fik overrasket ham her. Ja, og han bruger sin TP nu. Det er genialt. Og så prøver vi at se, om vi kan stjæle den her. Så skal det gå hurtigt. Wow. Det er ikke en fight, jeg har lyst til at tage overhovedet, den her. Men det havde han så heldigvis heller ikke. Oh my god, man. Det var slet ikke en fight, jeg havde lyst til at tage det der. Det havde han så på en eller anden måde heller ikke. Sikkert lige fast expand. Quickly. Command me. Det var sådan jævnt sindssygt, det der. Speak your mind. Jeg har godt nok rigtig mange slitte enheder. Lad os købe en moonstone, der gør, at vi kan gøre det til nat, sådan at vores moonwells, de rent faktisk regenerator. Det vil være kæmpe, så vi kan heal. Goddess, light my path. Ja. Standing guard. Jesus, man. My wait is over. Prøv at se, så lavt jeg er, mine enheder. I shall not fear. We must act. De er bare alle sammen super low. Og, så jeg køber lige en moonstone, gør det til nat. Der bliver faktisk også nat lige om lidt. Måske det, jeg burde lade være. Men hey, jeg skal have de her moonwells til at regenerate, så vi kan heal. Jeg burde nok også købe en TP med. Men okay. Vi har fået Priestess of the Moon nu, til ligesom at gå lidt amok her. Standing guard. We must act. Make it fast. As the goddess wills. Jeg har ingen TP til at komme hjem tilbage. Så bliver der dag igen. Jeg får den fjerde Ring of Protection. Jeg har nu fået den fjerde Ring of Protection, hvilket er fuldstændig nutty. Vi går Dryads nu. Trust in my command. My blade thirsts. Skal jeg hele nogen der lige ned her med arbejde. I walk in shadow. Hvis han har fået farmet fountain wills derude, så er vi faktisk lidt på den. Så er vi low key på den. I shall not fear. Og jeg synes vi skal gå ud og kigge. Leading the way. We must act. Burde nok også lige købe en TP med. I am vigilant to avenge. Hvis han har fået til fountain derude, så er han kæmpe foran. Ah, the great outdoors. Make it fast. Fordi what is nature's call? We must. Så kan han bare stå og heal og chill og hygge. Are we being invaded? I'm game.
Hvis ikke han har fået fountain, så er det okay. Making det har trails. Han. Det har han. Det har han fandme. Trust okay. My command. Hi. Gladly. Han er her. Jeg ved ikke, hvorfor han står måske og scouter, eller hvad? Jeg slår ham med min Dryad, stikke slow. Jeg fanger ham lidt her. Jeg ved ikke, hvad han er gang i. Han bliver slået igen her. Får slået ham igen. Please, lad mig komme forbi. De blokker mig, mine enheder. Is there trust trouble? In my command. Hvad sker der? Are we being invaded? We must. What is nature's call? Jeg hader ham. For I'm vigilant. Our warriors nice, jeg fik hans ting. Det er en sindssyg kamp, som han desværre vinder. Som han desværre vinder. Det sutter lidt. Men det gør han altså bare. We must act. Command me. Skulle jeg prøve at expande nu? Det tror jeg faktisk, jeg gør. Han har ikke gjort... Ja, det er sgu ikke sikkert, at han er hernede. Jeg kan bare se, at han clearer den camp til at starte med. Nej, men han har ikke expandet endnu. Act. Det gør vi. Nu expander vi. We are poised to strike. Så prøver vi se, om vi kan gøre et eller andet her. Goddess, like my path. Og vi fyrer bare enheder ud. Nu spammer en masse enheder. What is nature's call? We must act. Ja, nu bygger vi en base, lige snart vi kan. Så expander vi fandme. Så må vi se, hvad der sker. Jeg føler, jeg er bagud. Are we being invaded? Quickly. Hi. Jeg føler, jeg er en del bagud. Hans held er også højere level osv. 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 Trust in my command. Is there trouble? Jeg har heller ikke nogen TP nu til at komme hjem. Ah, the great outdoors. Are we being invaded? Trust in my command. We are poised to strike. Men vi får rimelig hurtigt bygget en her op her. We must act. I am vigilant. Så må vi bare lige se. Standing guard. Quickly. Han har masser af armor over vores demon hunter. Okay, de er ikke her. Trust in my command. Skal vi prøve at gå op til en rød camp her, få en masse XP, fight lidt, se om vi kan hænge i. Jeg synes, den er svær, den kamp her, det bliver bare nødt til at sige. Føler ikke helt, jeg kan være med. Føler ikke helt, jeg kan være med her. I am vigilant. Onward. Command me. Det fede det er, at hvis vi bliver meget slidt, så kan vi gå tilbage til midten og heal. Så kan vi gå tilbage til fountain, forhåbentlig at heal, hvis ikke han står der i hvert fald. Og så går vi tilbage til fountain. Så vi forhåbentlig kan. Trust in my command. Med mindre han står der. Men det er det, så kan man gå tilbage og heal, hver gang man er creepet. We are poised to strike. Onward. Hvilket er virkelig en kæmpe fordel. Trust in my command. Så bliver alle ens enheder lige fuld liv her. Især med demon hunter som tanker. Yep. Alright, og så lige om lidt, så har vi den der expansion. Jeg ved ikke rigtig, hvad han laver. We are poised to strike. I am sworn to avenge. Leading the way. We must act. Jeg har ingen idé om, hvad han snakker gang i. We are poised your to strike. Building is complete. Trust in my command. Jeg går stærkt ud fra, at han var syd, som vi kaldte helt fra start af. 1, 2, 3, 4, 5. Insufficient gold. Bygger wisps her. We must act. Ah, the great strike. Han lignede en, der var på vej til at sætte noget ind i midten, aka hans... jeg fik slået ham. We must act.
Så kan han ikke slippe væk nu. De her dryads, de er så sindssyge. De slår. Så kan han ikke slippe væk. Det er ikke. Trust in my command. Is there trouble? We must act. Så han er heroppe. We must trust in my command. Aha. Jeg tror det er okay der. Jeg tror det er okay. Eller hvad? Jeg er totalt blokket her, mand. Jeg har ingen TP. Er de opgraderet hans rifleman er 2-1. GG. Han er sindssyg, ham der, der kan stå og give mana og det ene og det andet. To nederlag i dag, ladies and gentlemen. To nederlag. That's a tough one. Night Elf Counter og Rifleman. Jeg synes, de der Rifleman, de bare skiller mig af, mand. Så det er faktisk Huntress, jeg skal spille mod Rifleman. Ja. Eller hvad? Ja. Så jeg skal simpelthen spille Huntress. Fordi de der Dryads, jeg lavede lige snart jeg begyndte at spamme Dryads. Hvordan var det egentlig med heltene? Jamen han var også langt foran på heltene. Hans anden helt var lige så høj som min main helt. Han outplayede mig bare for sindssygt. Jeg burde ikke spille mod Platinum spiller endnu. Han var jo over 5000. Han var heroppe i Duelist. Der er jeg ikke endnu. Det kan jeg godt mærke. Men han counterede mig også bare, fordi de der riflemen han har der skyder, de laver ekstra damage imod min Dryad, fordi de er unarmored. Så piercing smadrer dem. Og han counterede mig fuldstændig. Okay, her har vi en, der bare insta-quittet. Spændende. Det tæller vist ikke som et win, eller hvad? I don't know. Så piercing smadrer for sindssygt meget damage på unarmored, og dryads de er unarmored, så vidt jeg husker. Så de der riflemen, de smadrer mig. Så skulle jeg bygge nogle flere huntresses i stedet for, eller gået bears. Men jeg synes, jeg hang okay i. Jeg synes, min herre så okay ud der til sidst. Jeg synes faktisk, det største problem, det var hans blood mage. Skulle jeg have taget mana fra ham i stedet for ham, der kunne heal? Jeg synes virkelig, det var hårdt. Nu spiller vi mod en undead, som næsten er 5000 igen. Så vi spiller altså meget op af her. Og så jeg ved ikke, om det er et tegn på gamet. Altså, gerne vil have os op af, om sådan MMR-mæssigt, at spillet synes, jeg skal spille heroppe. Men vi får altså lov til at tabe lidt lige nu. Ham er også næsten 5.000, næsten duelist. Undead. Hård video. Har spillet over en halv time, har ikke lavet andet end at tabe. Hård video. Men jeg vidste godt, hvorfor jeg tabte i den video der. Jeg skulle ikke have gået dryads. Det var skidt. Det skulle jeg ikke have gjort. Det ved jeg i det mindste. At det var en fejl. Bjerg Mistjerg. Hvad vil vi egentlig her? Vil vi bygge archers, eller gå direkte huntress? Not even sure. Skal vi gå direkte af Huntress måske? De er også gode imod undead, især fordi han nok bygger fiends, de der edderkoppelignende ting der. Ja, lad os gå direkte af Huntress den her gang. Vi bygger Demon Hunter, standard. Første held. Og jeg synes, jeg har det hårdt, når ikke jeg bygger ham. Synes jeg godt nok, jeg bliver prøvet hårdt. Så vi bygger bare en masse wisps. Vi skal have en masse træ. Vi har... Hvad har vi nu? 5 wisps. Og så bygger vi Hunter's Hall. Men skal vi vente til... Altså, lige snart jeg bruger en wisp til at bygge en bygning, så er det også en wisp, der ikke farmer træ til mig. Så måske skulle man vente, indtil man kan bygge det hele på en gang. Det er 220 træ, jeg skal have.
så bruger jeg jo ikke Wisp på at bygge bygninger, før jeg rent faktisk sådan har til at bygge alle bygninger. For lige når jeg sætter dem til at bygge bygninger, jamen så er det 2-3 Wisp, der ikke farmer træ. Så det er måske egentlig bedre at gøre på den måde. Vi har en, en scout her. We can't build there. Lad os bygge to Ancients of War. We shall have revenge. We Our sacred act. Grove is being desecrated. Anador, the Orden. Command me. My blade thirsts. Jeg er lidt ligeglad med hans acolyte, tænker jeg. At last. Jeg kan sådan set godt dræbe den, fordi at han ikke kan løbe fra mig, så det er gratis XP. Lad os bare tage den. Han kan ikke løbe fra mig, så hvis han vil forære den til mig, så tager jeg gerne XP. The time has come. Ikke fordi den giver meget XP, men den gav det lidt. Igen, fast expand, det var det vi tabte til sidst mod Undead. Det gjorde Naller. Men hvis vi spammer Huntress, så burde vi godt kunne stoppe det. Så burde vi godt kunne stoppe det. Vi må prøve i hvert fald. Jeg skal eddermame have nogle moonwells nu, når jeg tænker over det. Er du sindssygt, jeg skal have moon... Ej, nej, nej! Jeg glemte at bygge moonwells! Your building is complete. Det var en vaskeægte fejl. Your building is complete. Det var en vaskeægte fejl. My blade thirst. Oh well. Sådan er. Vaskeægte fejltagelse. More lumber is required. Quickly. At last. Okay. Så lige snart vi har den her Moonworld bygget, så begynder vi bare at spamme sentinels ud konstant. Sådan der. Så kommer vores Moonworlds nu. Tak. Skal jeg bare have nogle sentinels? Au. Så han har ikke fast expandet. Han tækker også. Alt er som forventet, I guess. Command me. Jeg ved ikke lige, hvor han er. Goddess, light my path. Standing goddess, light my path. Hvor er den sidste grøn... Øj, der er hernede. Det var den sværeste camp, der var dernede. Alright. Lad os få bygget nogle flere Huntress. Seek your mind. Make it fast. Lad Demon Hunter en tank. Går jeg efter ham med magic. Midt i gønne. Lige snart vi er tagget, så køber vi Priestess of the Moon til at buffe vores ranged. Og sådan kører det bare. Insufficient gold. Ja. Ring of Protection. Den kender vi fra sidste spil, må man sige. Den kender vi rigtig meget fra sidste spil. Okay. Skal vi prøve at tage den camp herop? Nu har jeg alligevel 5 sentinels. Havde jeg en 4-5 i minden? Ja, der er. Bare mok her. Så var jeg noget XP. Mana potion kan vi ikke bruge til noget. Lige om lidt. Nice level 3. Vi skal have sparet noget guld op nu, fordi lige om, vi skal faktisk... Jeg canceler den der. Jeg skal have en moonwell. No, det er så noob. Det er så noob. Det er en noob mistake, Johnny. Nå, men så tænker jeg, at vi går til angreb nu. Make it fast. Så tænker jeg, vi går til angreb. Jeg har upgradet vores sentinel, så de også kan sætte sådan nogle her. Meget cool, så kan de scout lidt. De kan kun sætte én hver, men det er meget handy at have. Især fordi, at så kan jeg sådan følge med i, hvad han laver. Så jeg kan placere dem rundt omkring på creep camps og sådan noget. Så har jeg vision der i et stykke tid. Lad os tjekke, om han kunne finde på at gå herop og fast expand nu. Nej. Så lad os bare gå hen og hilse på ham.
Lad os håbe, han ikke har fået sin tier 2-held endnu. Jeg vil gerne bygge min tier 2-held, inden jeg angriber bare, så den kan komme i gang med at blive bygget. Han er nede ved mig. Han har lav HP. Weird. Vi er ligeglade. Nå, det er nok bare en illusion. Det er nok bare en illusion. Og han er gået hurtigt slaughterhouse. Okay, spændende. Han er gået hurtigt slaughterhouse, så vi kan smadre den bygning her, så er vi rimelig godt spillet. Jeg ved ikke, hvor langt væk han er. Jeg har ingen idé om, hvor langt væk han er. Insufficient gold. Han teleporter hjem. Okay, jeg fik ham til at teleporte hjem, men fik ellers ikke sådan super meget ud af det, synes jeg. Lad os skynde os ud af creep. Han virker desværre også som om, at han godt ved, hvad han laver. Så vi fik ham til at teleporte. Men vi brugte også selv en teleport for at komme væk ind. Vi smadrer hans slagterhus, slaughterhouse. Det lyder lidt vildt på dansk, slagterhuset. Hvilket vil sige, at vi har ødelagt en del af hans tech, må man sige. Hvorfor? Fordi at nu skal han til at bygge det forfra. Han har fast tækket til at få slagterhuset. Vi smadrer det, så nu skal han til at bygge det forfra. Så man kan sige, på den måde fik vi lidt ud af udvekslingen alligevel. På den måde fik vi faktisk lidt ud af det. Hvad gør vi så nu? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Skal vi gå efter en expansion? Damage? Jeg burde i hvert fald have healet min heldninger jo hjemme det her. Jeg har ikke nogen TP igen her. Jeg har ikke nogen TP. Det har han heller ikke. Ej, hvor er han god. Han bare outplayer mig for sindssygt der. Han har tre helte nu. Hvordan er han allerede tier 3? Hvordan er han tier 3? Han er tier 3! Hvordan er han tier 3? Okay, han er sindssygt her. Wow. Og det er det, så det der er ærgerligt, når man sådan spiller online. Altså, man kan også hurtigt møde sådan nogen, som bare er liga over en. Ham der, tydeligvis, jeg havde no business at fight mod ham. No business! Whatsoever. Han var tier 3. Jeg var lige blevet tier 2. Han havde bare, jeg ved ikke hvordan det lykkedes ham. Han var allerede tier 3. Alright. Det er dagen efter. Jeg har lige taget et mentalt break. Så det sidste game skulle gerne være et win. Det håber jeg i hvert fald. Det er det dagen efter, som sagt. Jeg tabte. Var det 3 spil jeg tabte i streg? Nu har vi lige brug for et reset. Så jeg håber, vi kan slutte videoen af med rent faktisk at gøre et eller andet, som giver mening. Okay, jeg kunne faktisk godt finde på at sende en wisp op i træerne ved hans neutral expansion. Hvorfor? Fordi at jeg er lidt småbange for, at han kunne finde på... jeg skal lige have en wisp ind i minen også. Jeg er altid bange for de der fast expansions, fordi at selv hvis man så vinder early gamet, hvilket man ofte er tæt på at gøre, fordi de har brugt alle deres ressourcer på fast expansion, så er man sådan lidt, det går da meget godt, og ja, og så lige så finder man ud af, de har en expansion, og så er man bare sådan lidt lort. Lort og lavkage. We can't build there. Your building is complete. Thank you. Kør bare Demon Hunter. Det er nok det bedste. Så ham her, buddy, han kører lige herop. Skal jeg lige gøre sådan her, så I rent faktisk kan følge med i, hvordan vi flamer hinanden. Ja. Alright.
sender jeg lige Wispen derop. Hygger lidt. Skal jeg have en Moonwell mere? Reef Elemental hernede. Spændende. Det er bare, så kan jeg lige følge sådan lidt med i, hvad han har tænkt sig at lave ting og sager hernede. Bare, så kan vi hurtigt lige tjekke er til, om han rent faktisk har tænkt sig at fast expo, eller hvad han er gang i. Det er meget godt. Your building is complete. We shall have my blade bursts. We must act. Though I be damned. Jeg bruger lige mit kære træ her til at farme. Og tanke. Altså lidt skræmmende at tage en level 5'er, uden man har noget som helst. Og det er godt, men jeg har jo ingen offensiv mand endnu. Jeg har intet offensiv. Men hey, det lykkes. Og hvis du så bare lige stiller dig der igen, så fik vi en rigtig god start. Så bliver vi level 2, når vi har flækket dem her, skulle vi gerne. Hov, jeg glemte at tage evasion på, så jeg har taget alt for meget skade. Det er ikke så godt. Må nok hellere få bygget en archer. We must act. Nice. Så skulle vi gerne blive level 2. Vi kan hele ved Moonwellsene, hvis vi har brug for det. Vi er i gang med at tech hurtigt til tier 2. Vi tjekker lige, hvad han har gang i. Se nu der, se nu der. Det kan godt bekymre mig lidt, det der. We must act. Hold op. My blade thirsts. Det er bare, hvis han gør det der, så skal vi op og have pushet lortet tilbage. Command me. Glad for, meget glad for, at jeg i det mindste fik det scoutet. Your building is complete. Fyr din shop her. The time has come. Your move. I stand ready. On your mark. Tjekker lige igen. Den er simpelthen up and running. Det er sindssygt. Wow. At last. Og jeg opdagede slet ikke, at han allerede slog på mig. The time has come. Den er allerede up and running, hvilket er sindssygt. Jeg bygger den der. Jeg prøver at se. Jeg skal lige have de her mænd med op på en eller anden måde. Ja, fint nok, han har bygget tårn der. Det er jeg ikke så bange for. Det er bare fordi, jeg vil ikke have, han ved, at jeg har set det endnu. Jeg vil ikke have, han ved, at jeg har set hans expansion endnu. Det er derfor, jeg gør, som jeg gør. Upgrade finished. Your building is complete. More lumber is required. Hvor meget lumber? More lumber is required. Goddess, light my path. In position. We must act. Our sacred grove is being desecrated. The time has come. Standing guard. Your building is complete. Blade thirsts. Our sacred grove is being desecrated. Run for your life. Goddess, light my path. At last. Speak your mind. Pray. We can't go there. Our sacred grove is being desecrated. Så vi står bare og trader baser her, hvilket er lidt lort. We can't build there.
We can't save the throne. We must protect. My name is. Så han har smadret alle mine moonwells nu. Jeg kan ikke bygge mere. Han teleporter hjem. Jeg skal have bygget mit tårn igen, hurtigt som muligt. More lumber is required. More lumber, god. Han chaser mig simpelthen ned i min base, kan jeg se. Hvilket er færre. My blade thirsts. Dranekal. Jeg skal lige have noget healing. Det har jeg så ikke rigtig her. Your building is complete. Your building is time has come. Standing by. Make it fast. Kom og mander bønder ham. Går ned og healer. Jeg har en potion, jeg har en potion, jeg har en potion. Det ved han ikke. De her bygninger, der kan hjælpe mig nu. Ja, nemlig. Speak your mind. The time has come. Jeg har ingen bygninger til at bygge krigsenheder udover de første, hvilket er rigtig lort. Quickly. Dranekal. Det værste, det var, at jeg fik ikke dræbt den der fucking base, han havde, mand. The time has come. Ej, og så har jeg bygget de her bygninger helt derude. Make it fast. Au. Der er potion. Han diver min held for sindssygt. Seriøst? None shall survive. Hvad mener du? At last. My blade thirsts. Revenge. We must act. Men han har vel stadigvæk sin base. Og så taber jeg lige nøjagtigt igen, eller hvad? Ej. Sindssygt game.
light my path. My blade thirsts. I must safeguard the land. Anador and Ador. Han er også sorcerer, de er priestess nu. Complete. De her ting. Command me. Ja. Jeg er bare bange for, at han har en milliard tårn, og alt hoppe. Ja. Though I be damned. Don't I call. Han har også en knights og alt muligt. Ej, så fik han lige nøjagtigt den der expansion op at køre. The time is now. Guys, I'm sorry, men det bliver sgu et nederlag mere. Det kan jeg ikke komme tilbage på det der. Det tror jeg simpelthen ikke. We must act. I stand ready. Desværre. At last. Standing guard. Rigtig tæt. Jeg havde scoutet expansion, når det hele... Jeg havde fået bygget sådan en... sådan en ancient protector, hvilket jeg synes var ret smart. Men JJ, kæft, jeg synes det var et godt game faktisk. Jeg synes faktisk det var et mega godt game. Det der fast expansion, det er virkelig... Jeg ved ikke sådan lige... Med højt niveau, lavt niveau og sådan noget. Men jeg skal love for, at på det her niveau i hvert fald, hvor jeg spiller, folk gør det hele tiden. Og jeg taber til det gang på gang, for jeg prøver at stoppe den. Det kan jeg ikke. Og så taber jeg. Hvis ikke jeg havde tækket, hvis bare jeg havde bygget en masse enheder, så havde jeg stoppet hans fast expansion, og så havde jeg vundet. Jeg skulle have... Okay. Så man kan så altid sådan diskutere, hvorfor tabte jeg, hvordan kunne jeg have vundet. Det er sådan almindeligt. Sådan logisk tankegang og problemløsning, ikke? Hvordan kunne jeg have vundet? Hvordan kunne jeg have undgået at tabt? Og tabe. Hvis jeg havde taget nogle flere wisps, altså arbejdere med op, og havde bygget en flere ancient... En til ancient protector, eller en wisp, jeg havde taget med op for at reparere min ancient protector, så havde den ikke været død. Og hvis ikke den døde... Hvis ikke den ville være død, min ancient protector, så havde jeg vundet. Fordi hvis den var blevet stående, så havde den smadret hans bygning. Og så havde han ikke kunne farme der. Og så havde det været tabt for ham. Så skulle han til at bygge den op forfra. Det kunne han ikke. Hvis min ancient protector deroppe havde overlevet med at kaste de der sten. Men der jeg skulle have sendt en wisp mere. Okay, så næste gang jeg vil stoppe, skal jeg måske bygge to ancient protector. Eller i hvert fald have nogle wisp med, der kan... Ja, eller bare bygge nogle flere mænd. Jeg tækkede jo i stedet for at bygge mænd. Det var også lidt ærgerligt, jeg gjorde det. Men sådan er det jo. Er til. I stedet for at bygge en hel masse krigsmænd, så tækkede jeg jo. Jeg skulle have bygget archers og huntresses og alt muligt. Insufficient gold. Men so be it. Igen samme map. Den her gang har vi bare byttet side. Så deres natural expansion er så herover. Jeg tænker, jeg gør akkurat det samme. Vi skal have en wisp ned i de træer der, for jeg magter ikke det fast expansion der. Jeg taber til konstant, og det giver ikke mere nu. Jeg giver en. Så vi får lidt langsommere samlet træ her, fordi det er ham her. Han bliver lige rykket ned til deres naturlige expansion. Så vi får lidt langsommere wood til vores moonwheel nummer 2. Ej, jeg glemte at bygge min demon hunter. Misser ham lige med en 5 sekunder. Godt nok. Så går vi hen. Det er fede ved Night Elves, altså de kan hurtigt creep de her yellow camps, fordi de bruger Ancient of War. Det kan humans også, som vi tydeligt ser, de kan jo kraftede med tage deres natural expansion med det samme, hvilket er skræmmende også. Okay. Skal vi bygge 2 archer? Tror vi gør. I stand ready. Bygger 2 archer. Og så bygger vi vores tredje moonwell.
Your move. All too easy. Okay. Point the way. Så create more. I stand ready. Så er vi to altså. At last, we shall have revenge. Waiting on you. Point the way. Your building is complete. Healer ham her overhovedet. The time has come. Tækker. Prøver jeg i hvert fald at tække det, når jeg kan. Your building is complete. My blade thirsts. Nice. Point the way. Command me. De har aldrig været til den grønne camp. Skal jeg egentlig have last tættet på dem for at få XP? Jeg synes ikke rigtig, jeg har fået noget XP her. Revenge. Det er i hvert fald ikke ret meget. On your mark. Our warriors have engaged the enemy. Vi kan tjekke nu. Det er snart den der whisper færdig, så tjekker vi. The time has come. My blade thirsts. On a Toranador. Your blood is mine. Quickly. Sikker. Klassiske fast expand. Though I be damned. Som ikke ser ud til at være tilstedeværende lige nu. Så skulle det altså noget. Quickly. The time has come. All right. We must act. None shall survive. Yeah, buddy. Jamen, jeg synes egentlig, vi gør det sådan meget godt lige nu. Skulle vi lige bygge Huntress over? Bare så vi kan... Går videre til næste camp. Skal bare creep, creep, creep. Giv den noget gas med creep. Quickly. My blade thirsts. Hvad var han egentlig? Hvad er ras? Det så jeg ikke. The time has come. Jeg er også lige glad. On your mark. My blade thirsts. Your mark. Your mark. Quickly. Command me. Your mark. You must act. Jeg vil være træt af at møde ham nu, fordi jeg er ret low på liv. Time has come. Men jeg tænker, det går. Command me. Tænker, det går. Your building is complete. I am marked. My blade thirsts. Say no more. Command me. Send op dem hjem igen. Vi er færdige med at tech lige om lidt, og så skal vi have vores level 2 held, og så skal vi have nye bygninger til Dryads. Det er planen. Og her kommer vores dejlige enemy så. We can't build them. We can't build them. Prøv på at delay mit tech, ser det ud til, hvilket er fair nok. Your move. Quickly. Jeg fik ham skubbet tilbage. Jeg mistede lidt mange wisps. Jeg tror faktisk, jeg mistede alle mine wisps. Ej, det var skidt det der. Jeg brugte så også to... Jeg detonerede to wisps for at tage hans... Når man detonater wisps, så tager de HP fra hans summons. Det ramte mig desværre lidt voldsomt meget, det der med træet. Det ramte mig psyko meget. Det var lidt en hård omgang. Til gengæld tror jeg, jeg fik mere ud af den, han gjorde sådan samlet set. Vi kommer til nummer 2. Jeg så ikke engang, hvad level han var. Blade thirsts.
bare tilbage til basen og omgående og heal op. Okay, finere. Quickly, at last. Your building is complete. We must act. Okay, vi kan hurtigt lige heal ham op med vores moonwords, men vi venter lige indtil han selv regener noget HP. Det er sådan en rigtig min-maxing, at han regener jo selv lidt HP løbende, så kan vi lige så spare moonwordsne. Så dryasene, de kan lære den her abolish magic. I stand ready. More lumber is required. Og det damager også summoned units, så det er rigtig godt imod hans water elementals. I must safeguard the land. Så har vi vores held nummer 2, hvilket er kæmpe. Your building is complete. More lumber is required. Ja, vi mangler virkelig træ her. Det ramte mig godt nok lidt hårdt. We must act. Nå, jeg klapper lidt videre. Vi burde nok have en shop op at køre, men vi mangler bare psykopatisk meget træ. Lad os prøve at gå ned og hygge lidt. Hils lidt. More lumber is required. Nu har vi et par dryads. To helte. Command me. Vi skal lige have researchet, sådan I rent faktisk kan abolish magic. Ja. Okay. Jeg tænker, at vi holder vores population til det her under 50. What is nature's call? Så går vi ned og hilser. Threatens the wild man. Så ser vi lige, hvad han kan. The great outdoors. Is restless. Vi fik en crystal ball, som vi kan bruge til at scout. Det er absolut ikke helt useless. The time is now. Has come. Jeg vil faktisk ikke scout hernede, for det kan jeg lige bare gøre sådan her. Det er derfor, vi har den. Han er clearet heroppe. Hvad laver I her i hans base? Sorceresses. Ja, overrasker mig ikke. Command me. Han har også været her. Are we being invaded? Han må være på vej, tænker jeg. Say no more. My blade thirsts. Jeg tænker, jeg tækker det sidste. Og så skal jeg virkelig have en shop. Og så må vi tage den derfra. Are we being invaded? What is nature's call? Måske vi skal expand. Is there danger? Han har ikke gjort det endnu. Vi kunne gøre, at vi har råd til det. Quickly. Vi har virkelig mange skies. Vi kan også købe noget shop med at last. I stedet. Are we being invaded? Is there trouble? Quickly. Nature is restless. Det er træls, hvis han kommer nu. Det håber vi på, at han ikke gør. Sobe, man. Ja, mana region. Skønner os ind igen. Wow. My blade bursts. Second timing. Virkelig uheldig timing her. Super uheldig timing. Det sker jo, det sker. Det er fordi, de vil rigtig gerne have mig ud af min base, det giver mening. Upgrade finished.
blade bursts. Nature is restless. Is there danger? We must act. Hvordan vi vandt den fight der, men det gjorde vi. For Kalimdor. Quickly. My blade is now. Is there danger? Are we being invaded? By the spirits. We must act. I stand ready. Are we being invaded? My blade threatens the wilds. On a torrent. What is nature's call? At last. Is there danger? Is there trouble? Has come. Are we being invaded? Vi løber lige hjem igen her. Kald dem godt, eller? Is there trouble? I'm game. Let me see the wild. What is nature's call? What is nature's call? Are we being invaded? Is there trouble? Come on. What is nature's call? Blade thirsts. Our champion has fallen. Whoa. Is our warriors having gained? Ah, den ikke helt god. Den ikke. The time has come. The great outdoors. Are we being invaded? Command me. What is nature's call? Waiting on you. Too easy. Den ikke helt god. Is there trouble? My blade thirsts. The great outdoors. Durana call. Den er ikke helt god. Vi er helt sikkert bagud her. Det føler jeg. Han har ikke eksploderet endnu. Hi. Hvilket altid er noget. Hvad fanden gør vi mod de der åndssvage spellcasters, han har? Create more moonwells. Bæres måske. Ah, the great outdoors. Vi bliver i hvert fald nødt til at gå over vores 50 population og bygge flere mænd. Are we being invaded? Quickly. At last. Is there trouble? Jeg tror, den er lidt stram, den her. Men hey. Vi gjorde, hvad vi kunne. Han kommer her. Han kommer her. My blade. Nå, han er lige gået op i shoppen, grineren. Is there trouble? Quickly. Så han har faktisk overview på os her. Han er her. Though I be damned. Jeg kan simpelthen også tårn nu. Is there trouble? Is there danger? Ej, den er til tabt, den er, desværre. Og se hans kæmpe herre med tårn med det hele. Ej, hvor er det sygt! Hvor er det sindssygt, ladies and gentlemen. Var det 5 nederlag i træk?